Lav en film. Hej. Og det er en Okay, så i dag spiller vi Rise of Nations. Okay, Du ja. gør helt forkert. Det er noget Black Metal, vi tripper på, og i dag så kommer det til at blive rigtig fedt. Vi skal bare ned, vi skal småtte og holde på kun til at blive fedt. Og nu spiser jeg sgu hårdt med det. Jeg er lidt langt her i savn. Det mener om hvordan det er egentlig styrkemæssigt. Det er kun til at blive vanvittigt. Så med til inden for et Meetup med Jesus. Ja. Det er introen, det der. Okay, så jeg tænker bare, at vi går i gang med at forberede os. Jeg skal måske starte min fucking optagelse. Okay, så jeg tænker bare, at vi går i gang med at forberede os til war. Jeg er defekt. What the Så, Nej, du kan ikke bare allerede lave factories. Hvad? Du har allerede lavet factories. Jeg er hurtig. Vi er ikke engang gået i gang. Er vi ikke? Vi er først gået i gang nu. Og Vi er simpelthen i gang nu. Der det kommer til at blive vanvittigt. Holy shit. Ja, vi gør i hvert fald lige noget. Nej, det gør jeg ikke, fordi jeg er broke. er du broke? Yep. Det var jeg også. Men ved hjælp af... Det er en rigtig smart idé at lige gøre sådan her. Den har han ikke set komme. Ja, nu tager jeg en drastisk beslutning. By the way, vi kan ikke lave ting. Ja. Og vi vil tage dem på den gammeldags måde. Det er Men, sådan- hvor langt skal vi overhovedet have til det her? Jeg synes, vi skal have 20 minutter. Synes du ikke også, vi skal have 20 minutter? Jeg synes, vi skal have 20 minutter. Jeg finder min telefon på det. Jeg vil lave. det gør du bare. Jeg synes simpelthen, at vi skal lave en timer på 20 minutter, fordi at 20 minutter det går til, når jeg bandede Siri fra min telefon. Er du bandet for din telefon? Jeg bandede Siri fra min telefon. Er du bandet 20 minutter, og det er om 3, 2, 1 og 1. Okay. Timeren er simpelthen startet. Oh my god. Ja. Jeg gør det her med mine tropper, fordi det kan jeg godt tænke mig. Jeg ved ikke, det er fuldt bare lige for. Bam. Åh. Ej, hvor lækkert. Hvad er det, du lever? Ikke spørg. Hvad fanden laver du? Ikke spørg. Okay. Det gør han ikke. Nej. Hvad nu? Jeg har ikke noget med power. Ja. Den her video kommer til at være et kæmpe lack of manpower. Det er jo vanvittigt. Se til enden for det er jo vanvittigt. Se til enden for lack of se til enden. Ender man kunne bare gøre conscription. Hvad? Nå, jeg kommer til at tage alle drastiske midler i brug. Altså, For at vinde over. Hvad er det, du laver? Vi starter ud med at lave den helt dyre der. Jeg har en rigtig god idé her. Hvad laver du? Hvad laver du? Ekspert. Hvorfor er du en krig med Estland? What the fuck? Som en gut på internettet sagde, it's free real estate. Jeg kommer bare til at være et skridt foran ham. I'm always 2 steps ahead. Det er mig, der er altid 2 steps ahead. Hvad er det nu? Jeg kommer til at putte et klip ind af Nikocado og Avocado, når du siger det. Men er dig, der redigerer den? Ja, hvad? Det gør jeg så. Ja. Altså, har du set de andre videoer, jeg redigerer mig selv? Det var jo bangers, mand. Selv også Joking Piece synes, det var banger. Ja, han synes, de var mega fede. Jeg ved ikke, hvad fuck du laver. Jeg ved det. Jeg ved ikke, hvad. Ved du hvad, du er simpelthen bare så smart. Ja, jeg ved godt. Ja. Jeg kan godt se det. Ja, det er nemlig det. Det er nemlig lige det. Jamen, hvor meget skal du have? Midtlang.
Yep, det her det kommer til at blive rigtig godt. Okay. Det kommer til at være den bedste kampagne i verden, det her. Ej, det er der. Der er ikke noget med det her. Military operations. Nej. Så tror jeg kan ikke gøre sådan her. Vent lige så. Hvad laver den? Hvad har den destroyer? Jeg er rød. Fanden ikke. Hvorfor er det Belarus? Hey, der er en Square City lige der, så du ved. Ja, okay. Så skal jeg bare købe motor parts og steel, så har jeg basically vundet krigen. Nå, har du det? Hvad du laver? Jeg laver none of your business. Okay. Jeg har hermed sat timeren ned til 1 kvarter i stedet for 20 minutter, chat. Holy shit, det bliver sindssygt. Se til enden for at møde Mr. Beast. Ja, så jeg er kun 7 minutter nu. Jamen 7 minutter er nok. Der er noget jeg har glemt. Oh shit, jeg har glemt min taske. Hvad er det? Jeg skal købe titanium og tungsten. Nej. Nå, hvor kom vi fra? Det er så meget interessant, det vi har i gang i her, Christian. Jeg ved godt. 15 minutes later. Hej, Rusland. Jeg ved godt, hvad det der er. Mange tak. Starter vi det? Nej. Damn. Den er så sej ud. Hvad laver du? Masser af ting. Du laver en militærgruppe, så godt. No. Og lige ham her, Mr. Buster. Mr. Beast. Правда. Ja, Mr. Beast. Mr. Beast Panda. Husk nu, at vi prøver at overhælde Mr. Beast uden morgen subscribers, så husk at subscribe og mød Mr. Beast og måske få en iPhone. 3 days later. Hold da kæft. De kan ikke lide mig. Hvad er det? Den her plan, den er legitimately ustoppelig. Og hvad? Hvad? Har jeg ikke engang lavet... Hvorfor fuck har jeg... Hvad er det? Jeg har ikke lavet peace treaty med Rusland. Yeah, tak! Ja, så fik man noget manpower. Hell ja. Men... Men Fuck! let's go. Men jeg skal også gøre det. Jeg har ikke lige tænkt om det her. Den bliver stadig. Den Eller bliver har jeg? stadig. Oha. Eller har jeg? Hvad nu? Bare lige... men jeg har jo bare lige en fiskegate i halsen. Jo. 2000 years later. Nå, så det er tanksen, vi har gang i her. Altså... Ja. Saudi-Arabien, du er min lige gode ven her. Hvis det går den måde, vi spiller, så er det fint nok. Hvis det er med tanksen. Jamen, du har jo ikke nogen square set. Jamen, jeg har ikke brug for... Jeg har motorparts, men... Hvorfor har Jeg du skal motorparts? Jeg bruger dem til noget andet. Som der får min income til at skyrocket. Er du sikker på at... du sagde motorparts. Nej.
Hold da helt op. A few moments later. Den gør det der arbejde. Jeg siger det bare. Du ved ikke, hvad der venter dig. Laver den her rigtig strategiske en, som jeg kalder for Operation 3:28 a.m. Oh my days. Oh my god. Alt har lige cancelled trade. Oh my god. Alle mine trades er cancelled. Lækkert. What the fuck? Hvad har du gjort? Altså, så accepterer de direkte med det samme lige efter. Hvad fanden? Hvad laver de? Hvorfor declinede de? Hvad fanden gjorde jeg? Flere destroyers. Interessant. Flere Nå ja, vent lige. Måske skulle jeg lige træne mine tropper. Nu er det interessant. Hvad er det, du snakker om? Ja, nej. Det er fint ikke. Jeg har det helt vildt godt. Det er så cool. Nå. Jeg vil sige, at vi burde gå i krig med hinanden nu. Øj. Nu er det simpelthen blevet tid til, at jeg kræver krig på 60'erne, og vi går simpelthen i gang i 80'erne. Og ja tak. Det var færdigt. Ikke jo. Nå, så. Nu går det galt, Nu går det fandme galt, det der. Nej. Så kan jeg nemlig. Boom. Ses en anden gang. Åh, vent, ja. Jeg er ikke længere oil-defekt. Jeg er ikke længere oil-defekt til et år. Der var så mange, som er cancelled deres trades med mig der. Nå. Nå. Ja, jeg har været der før. Det er ikke så sødt. Nej, det kan man. Og så føles det sådan, at jeg er glad i min hjerne. Hvor meget der har jeg tilbage? Det var ikke meget. Det er en dårlig idé, jeg gør. Hvorfor fanden gjorde jeg det? Nå, det var en god idé. Hvad laver mit anti-aggression? Har du det her? Hvor er din fighter blev af? Hvorfor en af? Havde du ikke en? En hvad? Havde du ikke en fighter jet? Nej, den blev væk. Nå, måske dræbte jeg.
Der står vi bare her. Altså, jeg aner ikke først. Det er en dum idé. Ja, du kommer til at vinde. Woohoo! Okay, flere tjenester. Hey, nu kommer vi med The Great Comeback. Nej. Har du flere tråde? Måske. Det er bare great. Altså, er det her bare en standstill? Står vi bare stille? Jeps. Er der ikke noget, der sker, eller hvad? Nope, not at all. Du har 2 bombs. Jeg er 2 bombs. Jeg har 2 bombs. Jeg har 0 bomb. Jeg har 1 bomb. Jeg skal bare den der væk. Jeg skal bare den der væk. Ja, tak. Min indtag er Nej. Nej. Ja, men vi står bare stille her nu. Jeg skal spise. Hello. Fair nok. Lav noget salt! Jeg håber mit artilleri kan vinde. Men, jeg vandt! Let's go! Jeg har stadig destroyer. Og en by tilbage. Nice. The final trial. The battle of... Hvad end den bliver. Let's go! Go! Jeg tror rent faktisk, at du vandt, fordi du havde tanks. Ja, fordi... Og jeg havde ikke rigtig nogen mulighed for at få tanks. Jo, du kunne have invaderet Rusland før mig. De var din nabo. Nå. Ja, du har også en grænse med dem. Nå. Men, for the victory. What the fuck? Beautiful.